Jeg holder rigtig meget af skabelsesberetninger. Inden for alle religioner og fra alle mulige lande. I år, der er det fra den her bog, Fortællinger fra Bibelen, Fortællinger for børn. Det var en, jeg fandt i en genbrugsforretning. Og det er sikkert en historie, som vi alle sammen kender. Men se, for mange, mange, mange år siden, lang tid inden vores tidsregning, der var det hele mørkt. Og Gud han sagde, at der skal være lys. Og så blev der lys. Og han tænkte, at vi trænger til noget land. Så han sagde til de der stormfulde have, at det skulle trække sig lidt tilbage. Og lige pludselig var der masser af landjord. Men der var stille, og det eneste man kunne høre, ud over mine fugle selvfølgelig, det var bølgernes skvulpen. Og så sagde Gud, at jorden skulle frembringe træer og planter. Og forestil dig, hvor smukt det må have været. Det må have været som et kæmpe stort forår. Og så sagde Gud, at solen skulle lyse om dagen og månen om natten. Og det var bare så smukt det hele. Men der var også meget, meget stille. Og det hele var det stille. Så Gud han lavede en masse fisk til at være i havet, lige fra de bitte, bitte små til de kæmpe store hvaler. Og i himlen, der skabte han fugle. Og igen fra de bitte, bitte små til de kæmpe store hvaler. Men på land, der var det stadigvæk stille. Meget, meget stille. Så han skabte en hel masse dyr, lige fra de bitte, bitte små skovmus til de kæmpe store giraffer og elefanter og mammutter. Og det var bare så smukt og så godt det hele. Men så tænkte Gud, der mangler én ting, så nu vil jeg skabe mennesket, og det skal have fornuft, så det kan snakke med mig, og det kan tro på mig. Og så skabte han Adam. Adam, han gik der på jorden og puslede om dyrene og det hele, men han var lidt ensom. Og så skabte Gud Eva. Og han sagde til den, at i den her have, den kalder jeg for Edens have, det er her, I skal bo. Og det er her, I skal passe alle træer og dyr. Og I må spise af alle frugterne på træerne, lige undtagen af det træ, der står midt i haven. Det er nemlig kundskabens træ. Hvis I spiser af det, I får masser af viden om, hvad der er godt og hvad der er ondt. Men I vil også komme til at dø af det. Og Adam og Eva, de havde et fantastisk liv. Og hver aften, så kom Gud hen til dem, og de fik sig en sludder om, hvad der var sket i løbet af dagen osv. Der var en ting mere, Gud havde skabt, og det var djævlen. Djævlen, han er nok ikke helt så god. Djævlen, han vil gerne få Adam og Eva til at være ulydige. Så en dag, da Eva gik der i haven, så kom der en stor slange hen til hende. Og slangen sagde, ej, hvor er det synd for jer, at I skal gå og sulte. I ikke må spise af alle de her dejlige, lækre frugter. Jo, det må vi da, sagde Eva. Vi må spise alt det, vi vil. Det eneste træ, vi ikke må spise frugter fra, det er det, der står midt i haven. Det er kundskabens træ. Ah, sagde slangen, ved du hvad? Det er bare noget Gud, han har bidt jer ind. Fordi hvis I spiser af det, frugterne af det træ der, så bliver I lige så kloge som Gud. Og det synes Eva kunne være rigtig, rigtig dejligt. Hun gik og tænkte lidt over det. Men så besluttede hun sig til at tage et bid af det æble der. Og åh, hvor var det godt. Og så rakte hun æblet hen til Adam, og han tog også et bid af æblet. Åh, det var godt. Men lige pludselig så følte sig bange, og de skammede sig, og de kom til at kigge på hinanden. Åh, vi har jo ikke noget tøj på. Og så fandt de nogle store blade, som de dækkede sig med. Og da det blev hen imod aften,
og de vidste, at nu vil Gud komme forbi, så skammede de sig over det der med, at de var nøgne, og også, at de havde været ulydige. Så de gemte sig i nogle buske. Og da Gud kom ind i haven, så kunne han ikke forstå, hvorfor Adam og Eva ikke var der til at tage imod ham, ligesom de plejede. Så han kaldte på den, Adam, Eva, hvor er I? Og der gik et stykke tid, inden de kom frem. Og så spurgte Gud, hvorfor gemte I jer? Jamen, vi har jo ikke noget tøj på. Vi skammer os lidt over at være nøgne. Og så vidste Gud med det samme, at de havde spist af æblerne på kundskabens træ. Og han blev meget skuffet og sagde til dem, at de havde været ulydige. Og fra nu af, så kunne de ikke længere bo i Edens have. De måtte gå udenfor, og de ville få et hårdt liv. De skulle arbejde rigtig hårdt for deres føde og for at kunne klare sig. Og så måtte Eva og Adam forlade Edens have. Og for at være sikker på, at de ikke kom ind igen, så satte Gud en af sine engle, den med flammesværne, til at vogte portene til Edens have. Og det var skabelseshistorien fra vores Bibel. Og jeg kom til at tænke på den, fordi da jeg var barn, så var jeg rigtig tit på ferie hos min bedstefar og bedstemor. Og hver aften, så fik vi aftenskaffe. Jeg bilder mig ind, at vi til aftenskaffen fik franskbrød med bedstemors hjemmelavede jordbær og rabarber. Det kan også være, det var noget. Det kan være, det kun er noget, jeg bilder mig ind. Men jeg husker helt klart, at hver aften til aftenskaffen, så læste bedstemor op fra Bibelen. Og det var faktisk rigtig, rigtig hyggeligt. Der var mange underlige ord i, men historierne, dem kunne jeg lide. Tak fordi du lyttede.